og velkommen til The Trolls. Ja. Bare lige til at video på et tidspunkt, så kommer der en intro på. Nej, find ud af, hvad det vil gøre. Ja, indtil videre så er det bare den der... Og velkommen til The Trolls. Jeg tror, min mor har hørt mig. Det er ikke så godt. I hvert fald. Ja. Og det er en kreativ væg. Au. Det er vel. Og det er et billede af min lille søster, som jeg tager. Og her bagved mig. Ja, der står der Rasmus Søberg. I kan høre det. Så har jeg sådan en blot plakat her. Og noget, jeg har tegnet til mig eller noget. Og så kan I lige se noget billede, som Dina har tegnet til mig. Så den der, den var jeg selv tegnet. Den der, de her to har jeg fået af min ven, som hedder Christian. Og så er der set helt heroppe med en blomst på, som jeg kalder måneblomst. Og så er der mit grønne foto. Hvad er det her? Ja, og den her. Ja, det er bare med alle mulige smiley og sådan alle mulige ting. Man kan godt gøre det bare en lulle eller sådan noget. Okay, se det her. Det er en lulle. Og det her. Det er godt, man ikke kan se så meget af den på grund af. Okay. Se det her. På grund af. Jeg skal lige se noget. Ah, ved du hvad det? Jeg tror ikke, jeg kan se hende. Men det er på grund af, der er nogen på, som ikke må komme på YouTube. Mit grønne ting heroppe. Min hånd. Med min hånd. Og hvad til? Det her. Og der står bare I love Lovisa. I godt. Ja, nok. Hey. Jeg prøver at se noget på. No. Eller nej, ved du hvad, bare glem det. Ved du? Det gør vi nu. Og velkommen til The Trolls. Oh yeah, wow, yeah. Velkommen til The Trolls, The Trolls, The Trolls, The Trolls. De er super skønne og rigtig, rigtig valide. Og så tydeligt det er godt. Og velkommen til The Trolls. Og mig så har jeg ikke den eneste. Jeg er Jesper her. Karamba. Nu har jeg blødt hår. Og så er der den her søs. Grønstags. Bro. Jussi. Lilla stags. Og det her, det er faktisk bare min intro. Jeg håber, I kunne lide min intro, men altså, jeg har optaget 4, men jeg kunne ikke få de andre til. 2 af dem til at virke, og den tredje synes jeg var dårlig. Derfor brugte jeg den der. Den synes jeg egentlig også ret dårlig. Det var det eneste, jeg havde. Hvad kan jeg mere tale om den her video? Nu er kommet. Husk at skrive, hvad I vil have. Altså bare sådan vlogs om, hvordan min dag har været, hvad der skete i dag og sådan noget. Eller om... No. Min drikdrink. Ask me.
et eller andet, man kan gøre. Og til med et kamera. Bare lige så I ved det. Snegleform. 13 kroner, ikke? Eller 19, jeg ved ikke. Bruger det der, hvor man kan optage selveste skærmen på sin iPad. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig, på grund af, at jeg skulle have videoer. Roblox på min iPad. Minecraft på min iPad. Et spil som hedder Farming Simulator. Alle mulige skødespil. Altså, det kommer, når jeg har råd til det. Og ja, jeg har også lige fået Farming Simulator 14. Og undskyld at jeg ikke har lagt så mange videoer ind, men det bare været nogle svære tid, jeg ikke har haft noget at lave. Nej. Der kommer også nogle trampolinvideoer, jeg ved ikke, om I vil have det. Men i hvert fald, bare skriv det ned i kommenten. Det vil hjælpe mig rigtig meget. Jeg ved godt, jeg ikke taler så højt, men altså, min mor sidder lige ude på den anden side af min væg, og jeg vil virkelig ikke forstå hendes film, eller hvad det nu er, hun laver. Ja, okay. Minuspoint til mig, på grund af, at jeg ikke ved, hvad hun laver. Ja. Men i hvert fald, den her jeg så lege med. Nu ved jeg, hvad jeg kan lave den her video. Hvor er de andre ting? Du gjorde da min lille stik. Nå, men i hvert fald, jeg kan vise nogle af de ting, som jeg brugte til at lave en tår. Jeg brugte en spændende, altså hvad jeg bare havde, ikke? Og så havde jeg de her 4 armbånd, som jeg ikke rigtig fik brugt til noget i går. Eller, den er jo ikke. Og så havde jeg de her 2. Jeg brugte mig faktisk begge 2. Og så havde jeg sådan en lille stik. Så jeg håber ikke, det bliver nogle af de 2 med en lille stik i bølger. Ved du hvad, ej. Ikke slut på den måde. Nu kommer slutningen. Okay, jeg finder på en bedre slutning med tiden, men lige nu bliver det bare den der happy. Altså, det skal nok komme ud. Og sådan, og vi ses i næste video eller noget. Hvad kan man mere sige? Vi mangler kun 2 minutter. Til vi har 10 minutter, jeg vil gerne have den så op på sådan 15 minutter her. Mindst 10 minutter så op til 15. Er der ikke et eller andet, vi bare kan lave i de 2 minutter? Okay. Tag noget vand. I må godt gøre det, jeg er jo hjemme fra resten. Og så skru låget af. Det er meget livsfarligt, men I må godt prøve det. Og så gør man sådan her. Og så kommer man låg på. Så tager man en nål. Det tager lige lang tid på den her. Der lå alle mulige tynde.
Og så, jeg har allerede hul i min flaske, men så skal jeg bare stikke den ned i. Sådan her. Og så skal jeg bare presse indtil den er helt nede. Og så tage den ud, og så skal jeg gøre. Tag den ud. Jeg er nødt til at bruge min knæ til det igen. Og swoopty! Så er den ud, og der er hul i min flaske. Og jeg får faktisk vand til her. Der kommer vand. Se mit hår. Helt vådt. Eller så er det sådan noget. Det der vand. Og det var ikke før. Men nu er jeg jo helt god.